What's up, man? YouTube! Og velkommen til. Og hvis I er med, så siger jeg meget gerne velkommen til, eller siger YouTube. Og jeg ved godt, jeg blinker virkelig meget. Jeg ved det godt. I bliver ved med at skrive på Snapchat. Hvorfor blinker du så meget? Når jeg siger, at hver eneste dag på mig, så er næsten. Jeg ved godt, jeg har noget, måske noget med tricks. Hvad du har? Jeg kan se, hvor du har læst hele mig selv igennem. Jeg ved det ikke. Og jeg ved også godt, når mange siger, at jeg poster meget, så prøv at rulle ned og tjekke de udlandske. De poster meget mere, end jeg gør. Jeg ved ikke andre sprog, men jeg føler mig alligevel. Jeg tænkte, at vi skulle have en lille video med, hvordan det er gået. Som jeg sagde i min indledende video, at det her, det skulle vi besovevares. Det går nok ikke, det blev heller til min gamerværelse. Fordi jeg har en fine sofa bagved. Ja, hvor jeg lige kan have nogle venner på besøg, så kan vi sidde der, og så kan vi se en anden tv, der kommer bag om et tiden. Jeg ved det ikke lige nu. Men jeg tænker lige, at jeg skal have noget pænt tøj på først, så jeg tager lige min lille stol her. Og så gør jeg det. Mm-hmm. Og hvis I lader mig til, jeg er også en gamestol. Vi skal lige over og kigge i mit skab, der ligger nogle lammerne til kunden. Det er bare skab. Jeg har en yndlingsscene. Jeg har nemlig spurgt min livestream, men vi kan godt lide, og de kunne godt lide den her. Sådan lidt mere gammeldags i det. Jeg så ud, kan få den på af, og lige nogle af lampen. Sådan der, så lidt mere præsentabelt. Synes I det? Nå. Og I må tage undskyld blinke, det ved jeg godt, så lad være med at sige det. Altså, jeg ved det godt, og det er ikke en sygdom. Det er bare en lille peber, og det er fordi, hvor jeg føler mig stresset, fordi jeg har hus, jeg har arbejde, jeg har... Det er snart Black Friday, og så der er mange ting, der stresser mig lige ved siden. Jeg vil ikke sige det ondt med det her, men folk, der ryger, eller nogen ryger, får for afslappet, når de er stresset. Nogen, de nyder en øl, når de er stresset, og det her det er ikke en almindelig øl, det er en Hancock sportskole øl. Drukket på den tiden. Ja. Men igen, det er mit gamerværelse, hvor jeg har sat min computer op. Og så kom jeg herud i min mellemgang, vi åbner lige døren ned til. Ah, mit badeværelse. Ikke så stort, og selvom jeg har stemt op, når jeg stod på. Jeg har sat den her. Det mærker jeg her, at toilettet, det har okay vand, men håndvasken her og bruseren, den har ikke koldt vand. Og vi ved ikke hvorfor, men det blev et vinterprojekt. Jeg måske hvis der står noget navn her, for eksempel der står gæster, der står KR, hvad det var. Og så er vi kommet ned i mellemgang. Jeg vil lige lukke sig ind for, at I kan se, der er rodet lidt derinde. Nå. Og så her har jeg lidt af ting og sager. Alt bliver fyldt op. Så er vi her, det viser det godt. Okay. Og så herovre, der har jeg mit skuldertøj. Og så har jeg udstyret til det. Og så kommer vi ind i min fantastiske stue. Simpelthen. Jeg har ikke lige valgt endnu, om jeg skal have en sofa eller en graf stole. Fordi, jeg ved godt, den der sofa-ling har derinde. Når man ser filmer, så lægger sig bag. Så er det bare smuk, ja, så ligger vi der så. Derfor tænker jeg heller en bra stol. Den kan du godt have lænet bag i. Lidt sikkert meget. Og så nej, altså det kan jeg allerede her. Altså hvis jeg sender mig over i den her stol her. Og smækker benen op og slapper af. Der går det en eller anden tid. Så sover jeg. Eller, det kan jeg godt se. Og så har jeg den her. Hvor der står, penge gør det ikke lykkeligt, men det beroliger det naver. Det er jo derfor jeg er stresset. Ah, rolig nu. Så kommer vi op i min spisestue. Og lige nu, der er rodet lidt, så jeg vil gerne lige skifte nogle gange. Og så kommer vi herud i min badeværelse nummer 2. Hvor jeg har fået nye bruser ind. Og det er ikke bare lige at skifte sådan en, for der skal også noget vigtigt noget. For eksempel det gamle fra midterhul til midterhul. Der er 16. Den er på 15, så der er sgu lidt forhånden til, men jeg har brugt tid ind, både med og uden tøj. Og jeg kan lige sidde der, en tør nok. Ja, det er den sgu. Og da jeg hopper op i en, til at have min sko på. Jeg kan lige sidde der, med sko på. Eller med bøjt med, så kan vi se. Og det er den tør, tror jeg. Men jeg skal også huske at vaske sig bagefter, så ja. Vi går ud igen. Og så har jeg også lige sådan en her. Jeg ved ikke, hvad man har brugt til, så nu træder jeg ud igen. Så går vi ind i mit soveværelse. Eller min sov. Der hvor jeg sover.
Jeg er så meget. Der er stadigvæk kasser på. Kun jeg ikke lige kom så meget videre. Og så har jeg lige ret ting, men I kan se, at vi rundt det kun lidt, fordi jeg bare ikke bad i går. Jeg bad et cirka en slag. Og så kommer der ned, der har været, og så kommer vi tilbage igen. Ud i mit køkken. I have. Tada! Sådan et fint, blot aflangt køkken. Eller aflangt, ikke aflangt. Aflangt køkken. Og så sidder jeg simpelthen her. Og spiser mormad. Fordi så har jeg mormad. Og jeg kan lave aftensmad, hvis jeg vil det. Eller købe noget frysemad, og så kan putte det i køleskabet, når jeg kommer hjem. Og så lad det gå, slå køleskabet nogle timer, og så bare varme det der, eller den der. Jeg skal se, om mor lige henne står over, eller ret. Ja, så står det sammen nu. Super. Så går vi ud fra igen, herud. Og et nummer det, så har jeg en lille træ også. Så har jeg også, skal lige slukke her. Så har jeg også en kælder. En kælder, og jeg har en vandtank. En dejlig med vand, så har vi et rum her, en lille hurtig depot. Vi går hurtigt videre, for det bruger meget. Det er lidt koldt dernede, men der skal lige have vinduet. Så har vi et andet stort depotrum, og så har vi et andet depotrum derinde, som var låst i forrige video. Og så har jeg min vaskekælder. Og nu vil jeg undskylde rummer rigtig meget. Men vi har jo bare smidt sand herinde. Spar mig ikke på. Det har blevet meget gjort. Men det er simpelthen, at jeg skal have væg. Vi slutter med noget flamingo, og så nogle brædder, og så ny væg på igen. Og så er det simpelthen hernede min modeltogbane, som er lige gået igen. Ud i min vaskerum. Hernede igen. I kan lige hurtigt få lov til at se, for det er faktisk både min depotrum og værksted. Lige nu er det bare mest depotrum. Men det er rodet her lidt for meget, så vi går ud igen. Jeg ved ikke, hvad der er med at sige. Jo, der er faktisk et rum mere, men derfor skal vi helt om på. Jeg skal lige om på. Øj, der er mange trapper. Jeg skal lige overfatte i en stige. En stige. Ja, jeg kan godt løfte den. Jeg skal lige se, om jeg kan få den pakket ud. Sådan. Så går det op af den farlige stige. Pas på hovedet. Og her har vi faktisk været på arbejde i dag. Så der bliver pustet isolering op i løbet af snart. Så her kommer jeg altså ikke så meget op mere, men det er godt det brugte rum. Men det kommer simpelthen at blive pustet ned op i solen. Og så bliver den her låge simpelthen lukket. Så tre etager, vi bruger kun de to af dem. Holder for tænden igen, med at passe på hovedet. Det går til at rulle fremad med møbler og sager. Jeg ved bare stadigvæk ikke, om jeg skal have begravstol eller sofa, eller om jeg skal have hvor end jeg skal have tv, om det skal ind på den ene væg eller den anden væg. Lige gå tilbage igen. Lige her. Woop. Jeg ved ikke, om jeg skal se, hænge der, eller om det skal hænge her. Det ved jeg simpelthen ikke, men det smager også, at med i huskøbet. Ikke bare lige blødder. Men der var det der hul video, en lille hul video, der er nogle af videoer lige rimelig lang, og jeg ved hvad det på nogen måde må ende. Det må I seriøst gerne slappe af med, for jeg ved det godt. Altså jeg har godt klar over det, og jeg er også godt klar over, at de ryger og drikker det. Og det skal jeg slet ikke blande mig i, og jeg har styr på mine øjne. Altså det var med den veterantur, jeg var på for nylig. Der var anderledes i øjne, så var det ikke. Jeg kan også godt se anderledes. Men hvis jeg bruger sådan her med hænderne, så kan jeg se det lige nu. Jeg ser med det øje her, jeg ser med det øje. Og hvis det bliver tudet med næsen. Lige nu på det ud her, men hvis jeg venter 3 timer, så på det ud med det modsatte næsebord. Det er lidt Og lige hurtigt, inden vi slutter videoen her. Hvis jeg har en mening om et eller andet folk, om vi skal snakke om politik eller transportmidler, så skriv det gerne til mig. Fordi i løbet af november hen til december måned, der begynder jeg at lave meningsvideo. Min mening om et eller andet, som hedder min mening. Simpelthen. December vlog. Jeg laver det lige præcis til december, eller på dagen, men jeg laver sådan lidt, og så har jeg lidt mere afslappet med mit arbejde, med mit hus her, og så Anders bare stol ikke her, så jeg var lige jeg har så husket lige at følge mig på Sandbjerg Instagram og Twitter, Paul Ben Jad, Steam, Paul Ben Jad. Jeg har snart bredt på noget
Yes. CS Go og Euro Truck Simulator og noget ja, det finder ud af. Jeg er ikke frisk på LOL. For det er bare LOL. Jeg lægger folk med på noget Fortnite. Det er bare så fortidagtigt. Den diskussion kan vi have i min mening. Tak fordi I så med.